Hvor var det? Fuck, man, han kunne ikke engang modstå en granat, altså hvad fanden? Hvad er det for noget, man? Hov, kommer han igen? Hovsa! Hvad tror du lige, du laver dig? Hov! Kan jeg tænke, det tænkte jeg nok. Hovsa! Hvad tror du lige, du laver? Tror du lige, du kan snige dig ind på mig? Det tror jeg sgu ikke, du. Hov, hvad? Hov. Hvad er det? Noget i verden. Er det faktisk en mand, det der? Det er det fandme. Det er faktisk en mand. Hvor er han bare dum, man. Altså, hallo. Okay. Nu kommer han igen. Shit, han er venner. Har han venner? Nej, Oliver. Det har han faktisk ikke, for det er det faktisk solo. Så meget. Hvor skulle du ikke lide det der jetfly ned? Det kan man ikke. Kan man ikke? Det vil jeg faktisk ikke. Kan man sikkert det. Jo, det kan man da godt. Hvordan? Du skal bare skubbe op. Ej, hvor er det lort, det her. Jeg har lyst til at gå på ham, men... lukker. Kæft, det går ondt i min hånd, det her. Det er hvad? Okay, jeg afslutter videoen nu lige om. Ej, nej, lad være! Hvad er det? No. Okay, jeg afslutter den 3. Subscribe til min kanal!